Mikkel Boye, 2-0 sejr her i Odset Pokalen og videre avancement. Først og fremmest, vil du lige prøve at sætte et par ord på kampen? Ja, så det er altid sådan nogle lidt sjove kampe, de her pokalkampe. Der kan ske rigtig meget. Så jeg synes, det var en ekstremt professionel performance her også til gutter i dag, så vi tager den med hjem. Og du får jo scoret dit første mål for Hobro IK's første hold og bliver den yngste målscorer i Hobro IK's første holds historie. Hvordan har du med det? Det er selvfølgelig noget, jeg har drømt om, og det er også noget, jeg har kunne lukke lidt her på det sidste. Så det er jo bare noget, vi har arbejdet rigtig hårdt med, mig og så teamet. Så det er jeg super stolt af. Jeg vil prøve at forklare målet for dem, der nu ikke var i Kolding, der at se det. Altså, jeg tror, vi ender med at erobre den ude lidt på siden, og så får Mubarak den egentlig, og så driver han den op af banen, og så står jeg med en mand i siden, og så spiller han mig egentlig på det fjerneste fod, så tager jeg touch, og så ligger der over et kort lange. Og udover målet her, så får du også lavet en assist til Oliver Aargaard, der også får lavet sit første mål for Hobro IK. Vil du lige prøve at sætte på den også? Altså, det er jo egentlig et godt pres, der kommer ud fra siden af, og så kigger deres aflevering lidt tilbage, hvor jeg så snapper den, og så driver vi den lidt op af, og så er det bare en bold ind over banen, og så Oliver, han hakker den ned med en flot ind. Så. Og det her, du siger med, at du har kunne lugte lidt, at det var undervejs, du har fået nogle indhop i Nordic Bet Ligaen, og nu kom forløsningen så med første mål her i Odset Pokalen. Hvordan har det været at komme op i førsteholdstruppen og træne med, og nu stå her og score sit første mål? Altså, det er jo en udvikling, som jeg har drømt om, så det er bare mega fedt, at det endelig sker. Og så er det utroligt nemt at komme ind i truppen sammen med de her gutter. Og der er også en del unge, og de tager rigtig godt imod en. Tak for det, Mikkel. Ja, tak.